Hej alle sammen. Hvad kan vi opsummere fra vores lektion om TV og streaming? Hvad er de største forskelle mellem de to? Jamen, jeg tænker, den største forskel, eller de største forskelle, er fleksibilitet og frihed. Når man streamer, så kan man vælge, hvad man gerne vil se, og så kan man se det, når man har lyst til at se det. Hvorimod, whereas med TV'et, der er man lidt afhængig af deres fastlagte sendetider og deres program, selvfølgelig. Sådan er det bare. Men jeg tænkte på en anden forskel, som er meget interessant, og det er, at i TV'et, der bliver der vist også nogle meget kulturelle programmer, som lidt hænger sammen med et lands kultur. For eksempel der er de her programmer, som bliver vist om aftenen, omkring klokken 6, klokken 7, du ved, der hvor man spiser aftensmad. Og det kan være, at der er nogle personer, der er med i showet, og de spiller et spil, de forsøger at vinde nogle penge, for eksempel. Og disse programmer, altså der er normalt en tv-vært, ikke også, host, som man måske kan relatere til, som man connecter lidt med, som er lidt sjov, lidt hyggelig. Og det er også en ting, som man kan snakke om sammen med sin familie, sammen med venner. Og det kan man selvfølgelig også gøre med Netflix og streaming. Forskellen der er, at man får en hel serie på en gang på Netflix, og så binger man. Så det kan være, som sagt, som jeg har sagt under vores lektion, det kan være, at din ven har set hele serien, de binger det, men du har ikke fået tid til at se det hele. Så kommer der nogle spoilers måske. Hvorimod, whereas i TV'et, der bliver serier sådan udgivet på en måde, at der kommer en episode om ugen. Og det kan også være fedt, fordi så ser man serien lidt sammen. Så det var nogle af de største forskelle i forhold ifølge mig, according to me, ifølge mig. Men jeg vil bare høre, hvad du foretrækker, hvad du ser, hvad du bruger, og hvor tit du gør det. Upload gerne en video. Vi ses!